Kludrer den gamle lyttesteg. TikTok for hårdt. Han i strammer. Livs overgår alle. Så selvom vi trold PH knækbrød og bøje sig støvet for hele TikToks. Kludermor. Hendes 2, 3, 4 eller 20 hunde vil blive snakket om for evigt og altid. Hun smadrer folk i kø og stole. Kluder er for meget mega grænseoverskridende. Men det undrer mig bare, altså det undrer mig, at hvis det er, at man er så gode venner, så undrer det mig, at alle de her mennesker ikke har hjulpet EBK til at få pengene hen de rigtige steder. Tak, Heidi. Det undrer mig virkelig. Hej du. Håber du er ved godt mod. Det undrer mig virkelig. Det undrer mig virkelig, at den ene gang efter den anden, der sidder man for at... og sidder man og vasker hænder, og man sidder og gør det foran rigtig mange mennesker, i stedet for, det var godt Heidi, i stedet for at gå ud og tage det der ansvar og sige, ja, jeg var ikke en særlig god ven, jeg hjalp ikke EBK med at få pengene derhen, men så bare bonker EBK oven i hovedet, og ligesom siger, at han kan ikke konsekvensberegne, og nu går det ud på at redde de der mennesker, og hjælpe de der mennesker, der har doneret. Ja, men menneskerne har jo selv doneret. Altså, der er jo ikke nogen, der vrider armen om på dig, og ligesom siger, nu skal du donere til det her. Altså, come on. Sådan er det. Man får heller ikke bestemt. Nej, lige præcis, Alexa. Det er jo netop det. Det er det der med, at så lige pludselig, Trold har forsvaret ham i hoved og røv, både med porno, hvad fanden var det for nogle videoer, en eller anden med en kniv og nogle mindreårige og noget. Der var Trold hans største forsvarer, og et eller andet sted, og så lige pludselig, så vasker man bare hen og siger, ej, nu skal jeg ikke have mere med ham der at gøre, det må her og i og over, jeg kommer til at lave sange og være efter ham, altså, i stedet for at gå ind og hjælpe ham og sige, hey, prøv at høre her, har du stadigvæk pengene? Jeg vil sgu ligesom gerne hjælpe dig med at få pengene hen de rigtige steder, eller at hjælpe dig med at aflevere pengene tilbage til de mennesker, der ligesom har doneret dem. Og det er jo ligesom, et eller andet sted, det er ligesom et eller andet sted der, hvor, det er jo ikke nogen, det er jo ikke nogen ideologi af Trold stadig er i gang. Det er bare lige hurtigt kluder, for de står og skal ud af døren. Men nu, det er bare lige med henblik på det, du sidder og siger faktisk. Jeg hørte faktisk i går, at Trold fortæller, at hun har forsøgt at kime EBK ned, men at han ikke tager den, fordi hun faktisk ville hjælpe ham med at enten føre dem de rigtige steder hen, eller tilbage til dem, der havde givet. Det var i hvert fald det, hun sagde. Jamen, og det er jo også det der med, at når han så ikke gider at snakke med hende, jamen så må han jo godt kunne konsekvensberegne. Så nytter det jo ikke noget at sige, at han ikke kan konsekvensberegne, fordi hvis du kan ignorere hendes opkald i en hel dag. Jamen, det er jeg ikke i tvivl om. Det var bare mere for at sige, at hun har faktisk forsøgt at få fat i ham. Jamen, den er jeg helt med på. Men jeg hørte også lige inde på Trolds Live, at det her med, at han ikke kunne konsekvensberegne, hvis Trold, altså, og det ved jeg jo. Jeg ved jo, hvor insistent. Man skal også passe på med at gøre ham mere dum, end han er. Lige præcis. Det er jo netop det, ikke? Altså, og det er jo det der med, altså man kan jo ikke sidde og sige på den ene måde, at han ignorerer opkalder og siger, og ligesom siger, det vil jeg ikke have noget med at gøre, og her i og men så bagefter sidde og sige, at han ikke kan konsekvensberegne. Altså, det giver jo ikke rigtig nogen mening. Nej, det har jeg så ikke hørt hende sige, så den kan jeg ikke kommentere på. Det var egentlig bare lige for at sige, at hun faktisk i går havde det hørte jeg også godt inde på hendes live. Hun har gjort, hvad hun kunne der, ikke så? Altså, men det er jo det der med, altså... Så bliver jeg bare nødt til at sige, at i min verden, så er der kun en, der bærer skylden lidt for det her, og det er egentlig ham, fordi det er ham, der har modtaget tingene, og det er ham, der har nået nogle ting.
det som er hans, hvad kan man sige, venner eller med livestreamer, de har siddet med. Det synes jeg måske ikke helt, man kan lægge ansvaret sådan helt over på det i hvert fald. Nej, men det undrer mig bare, at hvis det er, at der er noget om, at han ikke, er, men der er mange, jeg tror, der er mange videoer med ham i omløb, altså, der ligger en del inde på Reddit. Altså, jeg skal ikke gøre mig klog på noget af det. Men Mølle, det undrer mig bare det her med, at der bliver sagt inde på Trolds Live, at han ikke kan konsekvensberegne, og så han ignorerer hendes opkald, når hun rent faktisk vil prøve at hjælpe ham. Altså, og det beviser jo, at han i den grad godt kan konsekvensberegne. Fordi hvis han lever på sin telefon, så kan man jo også se, at det er en konsekvens, at han i hvert fald ikke gider at snakke med hende, fordi at han måske godt ved, at det er ikke særlig pænt, det hun vil sige til ham, vel? Nu ved jeg altså ikke, hvad Men samtidig, så må jeg også bare, jeg hopper ned lige om lidt, samtidig vil jeg også bare sige, at det kan godt være, at det er rigtig dumt, at han har gjort det her. Det er virkelig åndssvagt. Det er sindssygt. Det er klamt. Men jeg håber samtidig også, at han ikke er blevet presset og troet så meget, at han faktisk også er okay, og det er derfor, han ikke tager telefonen, og det er bare fordi, han ikke har lyst til at snakke. Jeg håber ellers, at han faktisk er okay. Altså jeg forstår mig ret, at der ikke er sket noget grimt, ikke? Altså, jeg håber i hvert fald, jeg håber et eller andet sted, at der er nogen, der kommer til at hjælpe ham med. Jeg håber, der er nogen, der tager hånd om ham i hvert fald. Ja, og det han er i nu, den er altså psykisk hård. Og hvis der er noget galt med ham, så skal man måske også passe på. Ja, men jeg ved, hvor meget der er galt og sådan noget. Det blander mig ikke i. Jeg vil egentlig bare lige kommentere på, at Trold havde forsøgt at hjælpe ham. Ja, men og det ved jeg godt, det sagde hun jo også selv derinde, at han havde ignoreret. Men det er godt, det, så vil jeg gå ud og hente mit nye køleskab. Vi ses. Det er i orden, vi ses. Hej. Men hvad hedder det? Altså det der med, og det er jo et sindssygt psykisk pres. Men med alle de, jamen, true, men jeg håber bare lige med den, altså jeg skal ikke kunne sige, hvem man har snydt og hvem man ikke har snydt, men lige med den her indsamling, der håber jeg da, at jer, der er omkring ham, I formår kan hjælpe ham med at få en TikToker, Inge-Lise, det er en TikToker, så hvad hedder det, altså jeg håber da, at ja, lige præcis, jeg kunne bare ikke lige huske, at det var det, men i hvert fald, søg på det der, som hvad hedder det, Alexa skriver, så kommer det frem. Men velkommen. Men man skal jo nok, hvad hedder det, altså, hold kæft, hvor er det irriterende med alle de der, altså fordi man ved jo bare, at folk, de vil støtte op om Palæstina, og man ved jo bare, at hvis det er, at der skal, ja, undskyld udtrykket, nogle hurtige grunker i kassen, så skal man sige, at man samler ind til Palæstina, og så donerer folk kæmpe beløb, ikke? Altså, men jeg ved så bare ikke, om hun spilder sin tid, Trold. Altså, det er jo, men det kan hun jo nok bedre selv afgøre. Hvor den udkommer i dag. Han havde lidt problemer med klipningen, så han skrev til mig i går. Hvad fanden var det, han skrev? Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det her sindet. Hold da kæft, mand. Er du sindssygt mange... Ja, men han havde lidt problemer med klipningen
Jeg ved ikke lige, det var fordi den åbenbart havde lavet det i 2 lydspor, og de var svære at klippe sammen. Hvad fanden var det, han skrev? Havde glemt at klippe noget af det sidste ud, så den bliver først udgivet i morgen, og så er der også noget med lyden, der skal fikses. Og så skrev jeg bare OK, og det var i går klokken 19:51. Jeg skrev det til ham på Instagram. Gregers Petersen. Hvem fanden er Gregers Petersen? Ja, men så den burde komme ud i dag og hedde episode 35, tror jeg. Så den, ja. Hey. Men det er, hvad hedder det? Men det undrer mig, at folk bliver ved med at hoppe på de der indsamlinger her på TikTok. Altså hvis man skal indgå i nogle indsamlinger omkring Palæstina, jamen så gør det på nogle af de der det tror jeg faktisk den kommer, fordi jeg kunne finde episode 34, men jeg går ud fra at den kommer ud. Han skal vel lige have overstået studier og sådan noget, så det bliver vel en gang i eftermiddag, aften ish. Det skrev han i hvert fald. Så hvad hedder det? Ja. Så. Men altså, det undrer mig, at fornuftige mennesker bliver ved med at deltage i indsamlinger til Palæstina, der er opsat af TikTokere, som man ikke kender. Altså, don't do it. Don't do it. Men okay, det er måske nemmere sagt end gjort. Det skal jeg ikke kunne sige. Ja. Men altså, jeg håber sgu, at de mennesker, de enten får deres penge tilbage, eller at pengene kommer til at blive doneret til Palæstina, som det var intentionen fra, eller i hvert fald det, som hej, Adels version. Adels version. Nej, hvad? Nej, hvad? Hvad skrev du nej til? Jeg tænker, at pengene ikke kommer tilbage, eller at det er jeg ikke helt klar på, hvad du mener med det. Nej. Hvad er det, I skriver nej til? Er det, at pengene ikke kommer tilbage, eller kommer til Palæstina? Det forstår jeg ikke helt, din mor. Du bliver ved med bare at skrive nej. Altså, du behøver ikke spamme kommentarfelt. Jeg kan godt se, at du skriver nej. Bare sådan, så du er med på det. Du får lige 2 sekunder, ikke? Du får lige 1 minut, så kan du lige tænke over at lade være med at spamme mit kommentarfelt. Ja, lige præcis. Hej Staffi. Længe siden jeg har set dig. Vil du tage noget til sushi? Ja, du spiser bare. Du spiser bare. Jeg kan ikke mere. Du tager bare. Mine fans. Jeg tror ikke, jeg har nogen fans. Jeg tror bare, jeg går live for at... Lige nu er det tidsfordriv egentlig. Så jeg tænker ikke, at jeg har nogen fans. Jeg tænker heller ikke, at jeg er kendt på nogen måde. Det har jeg i hvert fald aldrig nogensinde proklameret med, at jeg var, kan man sige. Men du er her, så det... Så...
Nå, min haters. Jamen det er jo, ja det kan være, de er i skole. Jeg ved det ikke. Jeg ved det ikke. Jeg skulle bare lige have lidt tid til at gå, inden jeg skal afsted på arbejde her lige om lidt. Jeg skal lige afsted her om halv times tid. Så skulle jeg bare lige have lidt tid til at gå. Og jeg gider ikke lige hoppe op i noget strøl. Det er sådan lidt akavet. Jeg er pædagog. Jeg arbejder som pædagog. Og lige i dag har jeg aftenvagt. Nej, der var en af dem jo. Jamen goddag, er du færdig i skolen nu? MP333. Det tænker jeg, du må være. Nej. Men det kan også være, fordi jeg har lyserød bluse på, og det ser lidt men du kan da... Ja, det er rigtigt. Det er den ene fan. Ja, det er rigtigt. Det havde jeg glemt. Det er rigtigt. Jeg havde glemt det, Adele. Jeg havde glemt det. Det er rigtigt. Det havde jeg lige glemt. Jeg havde lige glemt, hvor meget jeg manglede det der. Altså med, at folk de tror så meget på konspirationsteori. Men i forhold til det her med de her Palæstina-indsamlinger her på TikTok, altså jeg håber virkelig, at folk de tænker sig om at passe lidt bedre på deres penge. Egentlig. Altså jeg tænker, der er så meget andet, man kan bruge sine penge på. Der er så mange indsamlinger, som er fuldstændig legitte og følger lovgivningen og alle de her ting. Og så spurgte om et seriøst spørgsmål. Jeg ved ikke, om du så min kommentar. Rose, det kan også godt være, at det er TikTok, der har spist den. Altså, prøv lige at skrive det igen. Og så hvis det er, at du ikke kan skrive det, så skriv det med enten punktummer imellem hvert ord. Eller skriv det ud i en køre, fordi nogle gange så spiser TikTok det, fordi den første jeg ser er den der, men jeg kan godt lige prøve at se om hvordan var det den der med hvordan man sender penge til en indsamling. Det var den der. Altså det kan du gøre på blandt andet Røde Kors, eller jeg mener Røde Kors har en. Jeg mener også at det kan du prøve at google. Du kan prøve at google NGO'er der har de her Palæstina-indsamlinger, og så kan man donere direkte via deres hjemmeside. Enten kan du donere et eller andet beløb, eller du kan MobilePay noget. Hvad så? Skal du lige ud og tisse? Du virker som om, at du... Skal du ud og tisse? Skal du lige ud og tisse? Eller skal du bare lige op til mig? Du vil gerne op til mig? Jamen, det må du også gerne. Du er simpelthen en lille puttegård i dag. Jeg har en indsamling til mit klædeskab. Nå, ja. Nej, jeg tager ikke nogen op lige nu, Imani. Hej du. Hvad så? Kan du sige til folk, at de skal lade være med at støtte de her private indsamlinger? De bliver snydt, og det er ærgerligt, og det er synd for folks pengepunge, for de bliver sure. Ja, det er den nemlig bare, Rose. Ja, det er rigtigt. Det er en speciel kat. Det hedder en... hvad er det nu, du er for en race? Kat? Er du en Old English Bulldog cat? Ja, det er det, du er. Ja. Du er sød. Jamen, du er sød. Men jeg håber i hvert fald... ja, det er en hundkat. Eller en hund. Den hedder Mette. Hvor skal du hen? Skal du ud i haven? Skal du lige ud i haven?
Hvad for en af dem? Ja, det er en hvalp. Den er 4,5 måned. Ironi forekommer. Ja, lige præcis. Ironi kan forekomme lige præcis. Bella pigen, du kan købe sådan en... hende her har jeg købt i Vojens. Skal du lige ud her? Kan jeg spise dig? Jeg arbejder som pædagog. Det er ikke langt væk fra mig. Ja, det har du skrevet nu, Gud mange gange, men den ser ret levende ud, den her. Nej, jeg hedder ikke Maj-Britt, jeg hedder Marlene, men ellers tak. Det er... Au, du er ved at skifte tænder, det kan jeg godt mærke. Dags. Au. Din mor. Det er en Old English Bulldog. Jamen, så tog du fejl. Det er bare lad den være. Er det ikke rigtigt? Au. Lad være med det. Det jeg gider ikke. Nej, lad være. Du ryger ned. Jeg gider ikke. Stop. Hey, stop. Slut. Nej, slut. Nej, så ryger du ned. Det gider jeg ikke. Ja, så kan du lære det. Læg dig ned. Ja, nu skal du lægge dig ned med det. Ikke? Ja, for det, så sætter Flora dig på plads lige om lidt. Nu ved jeg ikke, om man tvangsfjerner hunden, men det er da underligt, at du ikke er blevet det. Den hedder Mette, Sanna. Ja, men altså bare lad det være. Bare ignorer det. Jo mere I tager jer af det, jo mere forventer din reaktion. Nej, den slugte et stykke pind, men du kan også, MP, lige heroppe, der står der Kluders YouTube, der kan du gå ind og give det et follow, og så kan du gå ned, du kan scrolle ned til den live, hvor jeg forklarer, hvad der skete med Mikkel, og så kan du egentlig bare sætte dig og lytte, du kan bare bruge dine ører til at lytte med, og så god idé, det gør du bare. Ja, super. Og så kan du lytte til, hvad jeg fortæller omkring hændelsesforløbet, og så kan du gå ind og tænke over, om det måske er dig, der er lidt naiv og tro på konspirationsteorier. Men fair nok. Super. Tak skal du have, Carls Soul. Og så kan jeg se, at du i samme moment liker liven. Det giver ikke rigtig nogen mening, MP et eller andet, MP333, men okay, fair nok. Altså på den ene side, så kan du ikke lide mig, og så på den anden side, så kan du godt lide mig lidt alligevel. Hej Nubis. Tak, Ernie. Tusind tak. Men det der med, altså, det var egentlig ligesom bare for at påpege, at altså, jeg håber virkelig, at ikke der er flere, der hopper på falske Palæstina-indsamlinger herinde og mister en masse penge. Det er så dumt. Det er så dumt at bruge tid på, fordi der er rigtig, rigtig mange Palæstina-indsamlinger, som er fuldstændig lovlige og fuldstændig legitte, og hvor pengene rent faktisk går til Gaza og går til Palæstina. Så altså, doner der jeres penge der, hvis der I gerne vil donere dem, altså, det andet der, det er jo bare, altså, det er jo et eller andet sted, og altså, i min optik, det er lidt et eller andet sted at jogge sig selv over foden, ikke? Eller skyde sig selv i foden, eller hvad man nu siger, eller gå ind i en mur, eller whatever. Men altså, jeg er da ked af til alle dem, der har doneret penge til EBK's indsamling, at de er blevet snydt. Det er jeg ked af.
Altså, så til jer, der har mistet penge, det er træls. Det er virkelig træls, og jeg håber da, jeg håber virkelig, at Trold, hun kan hjælpe jer med at få dem tilbage igen. Hvem har, tror du, hvis du skal have vinduesvisker, skal du gå til Hansen? Så bare sådan. Men jeg håber da virkelig, at I kan få dem tilbage igen, kan man sige. Så Tralalalalalalalala. Og det Trolds backup, der lige kom ind der, eller hvad? Eller hendes faker? Mm-mm. Mm-mm. Men det er altså, det er nogle sindssyge ting, man kan opleve herinde. Selvom man sidder på live, så kan man godt være 2 steder. Det er jo bevist før, kan man sige. Det er vist ikke... Det kan man vist godt. Der er vist ikke noget der. Tralala. Men jeg håber da virkelig, at hun kan formå at hjælpe ham med at få pengene tilbage. Ja, jeg var lige inde og lytte på Murats live. Det er jo fuldstændig rigtigt. Og jeg skrev også hej, og han sagde også undskyld til mig for, at det ikke var mig, der havde spredt det der sladder fra køkkenet. Det har du fuldstændig ret i, Pearl. Det behøver man ikke at være politibetjent for at vide, at hvad jeg laver pt. nu. Lige nu sidder jeg live. Jeg ved ikke men jeg håber da, at alt er godt hos dig. Men det var da meget rart, at der ligesom blev, at han ligesom sagde, at han vidste godt, det ikke var mig, der ligesom har selv problemer. Men jamen, jeg får simpelthen, min næse, den bliver så tør lige så snart, det hele tiden bare hele tiden. Det er lige meget, hvornår det er. Min næse er så tør hele tiden. Og jeg har sår, og jamen, jeg tror altid, det har været sådan. Uanset hvordan og hvorledes. Også, uanset om jeg er forkølet, eller ikke, for jeg er næsten konstance forkølet, men sådan er det jo. Noget skal man jo lide af, kan man sige. Så. Men det er rigtigt, det er irriterende. Det er voldsomt irriterende. Ja, det gør jeg også. Det gør jeg. Jeg skyller med saltvand, og jeg bruger heller ikke de der næsespray, som tørrer, som tørrer slimhinderne ud. Det er, jeg har problemer med slimhinderne, men det har jo også en årsag, kan man sige. Så det, ja. Og ja, lige præcis. Og andre områder har jeg også problemer med mine slimhinder. Oh yes, oh yes. Oh yes, oh yes. Store problemer med mine slimhinder. Det er vist ingen hemmelighed overhovedet. Det er ingen hemmelighed. Men jeg synes bare, et eller andet sted, jeg synes bare, det er så ærgerligt, at jeg skal på job her om en halv time. Jeg synes bare, det er så ærgerligt, at folk lader sig tage i røven, fordi jeg ved ikke, om folk er for godtroende, eller hvad de er. Jeg synes bare, det er så ærgerligt. Jeg synes virkelig, det er så ærgerligt, at folk den ene gang efter den anden hopper
på de her indsamlinger, om det så er til Palæstina. Altså nu er det jo Palæstina, der er the hot shit, kan man sige. Og bare man siger, at man har en Palæstina-indsamling, så er det jo nærmest lige før, at folk de sender TikTok-universer efter en. Jeg vil lige sige, at jeg har altså ikke nogen indsamlinger overhovedet, og kommer ikke til at have det. Så jeg synes, det er ærgerligt. Jeg synes virkelig, det er ærgerligt. Jeg synes, det er sindssygt ærgerligt, at folk de bliver taget i røven den ene gang efter den anden. Velkommen til blokering. Nå, men det gør du bare. Du blokerer mig bare, hvis det er, at du ikke magter mig længere. Det skal du ikke høre et ondt ord for. Det gør du bare. Men lige nu sidder du i mit kommentarfelt. Det fortæller nok mere om dig end om mig, tænker jeg faktisk. Det er sådan lidt mystisk, altså. I meget mystiske, men det er lidt vildt, egentlig. Det er lidt vildt. Det er meget vildt. Men jeg håber bare, at de der mennesker, som at de får deres penge tilbage. Tak, Dorte. Tik-tak. Tik-tak, tik-tak, tik-tak. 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 Tik-tak, tik-tak, tik-tak. Og så tænker jeg, hvis man nej, det har de heldigvis ikke gjort i lang tid, afskyld. Ja, sidste gang det var der med Varga, kan man sige, men hvad hedder det? Heldigvis har der været ro på i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Hvilken en af mine naboer? Jeg har jo de snorker, Dorte. Det er Arne, han snorker voldsomt meget. Virkelig meget. Hej Jørgen. Men jeg synes simpelthen, at det er utroligt, at altså yes. Ja, det gør det bare. Det lyder virkelig vildt. Det lyder virkelig vildt. Som sådan helt vildt. Det, altså han snorker lige så meget som min mand. Det vil jeg sige. Det gør han. Og der ved man jo, at jeg kan vågne af det. Det er lidt vildt. Det er faktisk rigtig vildt. Det er Old English Bulldogs, Mette og Arne er. Så den næse du. Ja, er det ikke rigtigt? Jeg er ikke helt jeg skal på arbejde. Jeg skal faktisk køre lige om 20 minutter. Jeg sad egentlig bare og håbede på, at de der mennesker, der har støttet den der indsamling til EPK, at de får deres penge tilbage. Det var egentlig bare det. Så jeg skal sådan set på arbejde. Men få dig et liv, kan man sige. Nej, det gør jeg ikke. Jeg arbejder mere end fuldtid. Den ene uge arbejder jeg cirka 84 timer, og den anden uge arbejder jeg 37 timer. Det er i hvert fald meget bimlende at støtte en uautoriseret indsamling. Det er ret vildt. Men det er utroligt, hvad man kan. Det er utroligt, hvad man kan få folk på TikTok til at gøre, tænker jeg egentlig. Det er ret vildt. Det er simpelthen så vildt. Det er meget vildt. Det er egentlig ret imponerende.
Det er egentlig ret imponerende. Du, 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 du. Ja, se, det er vildt. Det synes jeg jo er virkelig vildt. Det synes jeg er virkelig vildt. Og så vandt de over, hvad hedder det, FCM. Hvad fanden er det, de hedder? Hvad fanden er det, de hedder? FC Midtjylland. Er det ikke det, det hed? Jo, jeg så den godt i går. En god kamp. Det var en god kamp. Tralalala. Hihi. Mm, mm, mm. Mm, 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 mm. Jeg mente kommentar. Nå, ja. Jamen det er, der er, hvad hedder det, der er rigtig, rigtig mange, der er rigtig mange voldsomme kommentarer. Men det har du ret i, det er sindssygt. Det er rigtig sindssygt. Voldsomt sindssygt. Sindssygt. 18 mig til live. Nej. Det har du fuldstændig ret i. Det skal jeg ikke, nej. Det har du da fuldstændig ret i. Tralalala. Mm. Er du blive igen? Hvad for noget? Det er jeg ikke helt med på, hvad det er, du mener. Er du blevet en frø igen, eller hvad er det, du siger? Altså, det er sådan lidt, det er sådan lidt mærkeligt. Hvis det er om søndagen, ja, der kommer nogle mærkelige kommentarer, det må du nok sige. Det er jeg helt enig, men det er sådan, velkommen til, har bestilt Rema, god beslutning. Ja, hvis, altså, ja, det tænker jeg. Jeg gør det ikke så meget i det der. Med at skal bestille mine varer. Altså nu er det jo heller ikke mig, der handler herhjemme. Det er min svigerdatter, så der har vi delt tingene op, kan man sige. Så gør jeg til gengæld så meget andet. Det hedder... Ej, det synes jeg nu ikke. Jeg synes ikke, det har noget med dovenskab at gøre. Jeg synes egentlig måske bare, at det er praktisk. Simple talk, det styrer du bare helt selv. Om du skal være narcissist, det må du sådan set selv om. Det skal jeg ikke afgøre for dig. Det altså bare det, du kommer ind og skriver, det beviser nok lidt mere om dig end om mig, kan man sige. Det er dig, der bruger spalteplads på min live på det, men okay. Man kan jo sige, at ham der Fokkervig, han har gjort et meget godt job jo.
Om du er sexarbejder igen, Kenneth. Hvis du er sexarbejder, det må du... Det må du selv om. Bare pas på dig selv. Om du skal tage imod den kritik, du af og til får. Jamen, det gør du bare. Altså, hvis du vil tage imod kritik, det skal du være velkommen til, Simple Talk. Det styrer du selv. Det er sgu da dig. Jeg kender, det er sgu da dig. Jamen, altså, om du er, hvad hedder det, sexarbejder, det må du som selv om. Om jeg giver kritik? Jo, men det kan jeg godt gøre. Men altså, det er ikke noget, jeg vil hellere være positiv. Sikke en snak her til morgen. Ja, det må du fandme nok sige. Hold da op. Det altså folk går meget op i petitesser herinde. Nu er der også et eller andet med EBK og den der, hvad hedder det, den der indsamling der. Det er jo sindssygt, mand. Altså, det vil jeg sige, der vil jeg helst ikke udtale mig for meget, for jeg har ikke rigtig fulgt med i det. Nej, altså, det har jeg sådan set heller ikke. Altså, jeg tænker bare, at det, der måske er det vigtige i det her, det er, at de mennesker, der har doneret, at de for deres, at de mennesker, der får, at de kan få deres penge tilbage eller noget, ikke? Altså, jeg tror faktisk aldrig, selvom man har siddet battlet, jeg tror faktisk kun, jeg har liket. Øens dronning, du har genlyd. Ja. Sorry. Det går nok. Bare lige hoppe ind og ud igen. Men jeg har lige fået sovet lidt. Jeg faldt i søvn inde hos Hans. Ja, det undrer ikke nogen. Ej, men jeg siger til dig, jeg var med fra starten. Fra starten? Det startede 1:00 i nat. Nå, med dig og Tara? Jeg vil bare generelt, jeg siger til dig, altså, er du galt, vi var igennem mange emner? Ja, det kommer jeg tror bare, at min hjerne, den kottede bare af til sidst. Jeg var bare sådan, nej. Og min telefon ringede, jeg kunne slet ikke finde den. Den lå lige foran mig, så træt var jeg. Nej. Altså når min mand ikke holder mig vågen med sin snorken, så sover jeg altså om natten. Har han prøvet nogle af de der... Har han prøvet nogle af de der plaster hen over næsen? Ja, vi har prøvet dem, de fungerer. Hvad så, Øens dronning? Har du noget på hjertet? Jamen, det var mere med EBK. Ja. Altså, jeg så en live med ham. Jeg kan ikke huske, hvad tid. Men det 2 dage siden, mener jeg. At folk, de jordede ham ned. Altså, på grund af det der, han har gjort. Ja. Og så sad han og sendte en screenshot, at han har sendt alle pengene tilbage. Nej, ikke korrekt. Nå, okay. Han havde sendt nogle af dem, cirka 700 kroner. 500, hvad jeg har fået opfattelsen af. Jamen, det var, altså, jeg så til 700 kroner, han havde sendt tilbage. Ja. I stedet for, i alt det her. Men selvfølgelig skal man blame ham, fordi han har lavet en stor fejl. Men hvorfor ikke hjælpe ham fremadrettet? Altså, men altså det der undrer mig, ikke, det er, at der findes så mange legitte indsamlinger til Palæstina. Altså, hvorfor bliver man gentagne gange ved med at gå ind og støtte indsamlinger herinde på TikTok, som man ikke ved, om der er hold i eller noget? Altså, det er jo ligesom... Lige præcis kludder. Altså, det er bare det, der undrer mig. Og så går diskussionen på lige pludselig, om han kan konsekvensberegne eller ikke. Og det kan han jo så åbenbart, fordi jeg kan ikke huske, hvem det var. Det var Heidi, der var oppe at sige, at Trold havde prøvet at ringe til ham hele dagen i går, og der bevidst havde han ikke svaret hende. Så et eller andet sted, så kan han jo godt konsekvensberegne, fordi han kan jo åbenbart godt
afgør, at han ikke gider at snakke med Trold, fordi det nok ikke er en særlig fed samtale, hun har tænkt sig at holde med ham, vel? Jamen, den var der lige før, så Ja, ikke så... jamen det, altså, men det er jo, altså, men det der med, det undrer mig, at folk bliver ved med at støtte de her uautoriserede indsamlinger herinde. Ja, altså hvorfor sætter... Altså ja, Altså, det, altså jeg vil da det, hellere købe et par strikket sokker af dig, altså end at støtte EBK. jeg har det, altså det er jo også derfor, jeg siger, jamen, altså jeg siger direkte, jamen, jeg slår ikke gaver fra, men jeg synes hellere, at man skal sende hjerter. Jeg beder heller ikke folk om at hverken at abonnere eller noget som Nej, det helst. gør du ikke. Nej, altså, men det har også noget med at gøre af, altså, at jeg synes egentlig lidt, det er noget fjol, fordi af alle pengene går alligevel nærmest ubeskåret til TikTok. Altså, det er jo dem, der vinder på det. Det er jo ikke, det er jo ikke hverken Palæstina eller EBK eller nogen som helst, altså. De eneste, der vinder på at sende gaver, det er TikTok, altså. Og det er jo, længere er det jo ikke. De tager jo de der, hvor meget er det? 70% eller et eller andet. Ja. Så jeg vil da hellere folk bare ind til de blodige pegefingre, og så er det det. Ja, men altså så støtte heller, altså der hvor man kan støtte, ikke? Altså, og ikke nogen, der laver en profil inde på TikTok og siger, nå, men så støtter jeg her, for jeg håber det går videre. Ja, nej. Altså jeg vil sige, jeg har aldrig nogensinde givet en bukket 5 øre til en TikToker. Og det har jeg da ikke. Nej, med mindre at hvis jeg har besøgt folk eller et eller andet, eller set dem, så har jeg givet en kaffe eller et eller andet. Men det er jo også noget andet, når det er i den virkelige verden, ikke? Jo, 100%. Men jeg håber, jeg håber, at der er nogen, der hjælper ham med at enten få sendt penge afsted, eller at folk får deres penge tilbage. Altså, jeg synes bare, det er mega ærgerligt for ham. Altså, nu havde han endelig lige fået rigtig mange gode moderatorer og Trold bakket op om ham og sådan nogle ting der. Og det gør Trold bestemt ikke mere. Nej, det kunne jeg ligesom forstå på det hele. Men han sad på en live og overførte pengene tilbage. Og tog screenshot af det, ikke? Og der var flere, der sagde, lad være med at tage screenshot, du skal bare gøre det. Ja, altså... Så... Ja. Og så påstod han, at det var omkring 700 kroner, han havde modtaget, ikke? Og så kom der en masse beskeder på, det er langt over 700, fordi du har fået det fra den her måned til den her måned, og... Ja. Altså et eller andet sted, så er det vel også lige meget, hvor meget det er. Jamen, altså, han skal jo selvfølgelig føre dem tilbage igen, når han ikke kan overføre dem videre til det, folk tror, de støtter. Ja, klart. Og så håber jeg bare, at næste gang der er nogen, der ligesom siger, jeg laver en indsamling til Palæstina, så håber jeg bare, at folk de tænker sig om at lade være med at gå ind og støtte op om det. Lige så snart det er på TikTok, så bare sige, tak, men nej tak. Altså, jeg kan godt finde ud af at gå ind på Røde Kors, eller hvad det nu er for nogen, der Frelsens Hær, eller hvad fanden er der støtter? Altså... Ja, lige præcis, ikke? Men det er sgu vildt nok, altså. Men det er også meget sjældent, man har set, at han ikke har været online nærmest i 24 timer i BK, ikke? Altså, så der må være noget om det, tænker jeg. Ja, altså jeg må indrømme, jeg har ikke, der er jeg jo også bare sådan, som jeg siger, jamen, jeg har ikke, jeg har engang imellem siddet i kommentarfeltet, jeg har også nogle enkelte gange været oppe på EBK's live, men ellers så kommer jeg mere inde ved MC, eller Hans, eller
Egon, eller ja, de skifter jo også navn hele tiden, ikke? Han kan jo fandme ikke finde. Han har været online 20 minutter i dag. Ja, og folk kigger amok på ham. Ja, lige præcis. Det gjorde det også forleden dag, ikke? Og der sad han og sendte screenshots med, hvem man havde sendt tilbage til, fordi folk pressede ham. Som i helvede. Ja. Altså, jeg ønsker ikke at være IBK på det tidspunkt i hvert fald. Hold da op. Men altså, ja. Altså, jeg håber da i hvert fald, altså, jeg håber sgu også, at han, jeg håber, han overlever denne her shitstorm her, fordi shitstorm er fandme ikke rart. Altså, jeg har selv haft nogle stykker. Jeg har sådan en ongoing en, der hedder... Undskyld, jeg afbryder. Det er helt ondt. Nej, det var ikke meningen. Altså, jeg har sådan en, der hedder ongoing på 4. år nu. Men altså, ja. Altså, det bliver også lidt en livsstil, tænker jeg. Altså, ja. Men jeg håber sgu bare, at han får afleveret pengene tilbage, og så er folk lade være med at støtte de her indsamlinger her, altså. Ja. Altså virkelig. Men altså, man kan jo også i realiteten vende den om og sige, at man ikke også lidt for dum, ikke? Altså, hvis man støtter de der indsamlinger, ikke? Altså... Jo, herinde på TikTok. Ja. Altså, det var jo både, da der var det der til Thailand, og folk støttede Sandgaard i det, for at hun kunne komme til Thailand. Altså, det er jo dumt. Altså, at folk støtter indsamlinger privat bagom, og støtter indsamlinger på TikTok og sådan noget. Altså, man ved jo ikke, hvem det er, der sidder bag. Det gør man jo i realiteten, ikke? Altså, det ved man jo ikke. Altså, det er jo helt, det er jo helt sindssygt af... Ja. Altså, det er helt sindssygt, at folk hopper på det den ene gang efter den anden. Altså, jeg vil sige, jeg støtter sgu ikke noget. Jo, hvis jeg ser folk i virkeligheden, så kan jeg godt give en kop kaffe eller sådan noget. Hej Nord. Ja, i den dur, ja. Hej Nord fra Alperne. Nej. Var det et fejltryk? Det var det. Det tror jeg var et fejltryk. Et lommetryk? Ja, men jeg synes da, at jeg håber sgu bare, at EBK kommer godt ud på den anden side, og altså folk ikke er for hårde ved ham. Altså på den ene side, så siger de, at han skal stå til regnskab, og på den anden side siger de, at det er i orden. Det kender jeg godt nord for Alperne. Hvad sagde jeg? Lommetal? Ja, lige præcis. Altså, og på den anden side siger de, at han ikke kan konsekvensberegne. Det er sådan lidt, at der er rigtig mange af dem, der har støttet op om ham, der går ud og vasker hænder nu, ikke? Jamen, det er også der, hvor, altså, jeg tænker også, der er en hårfine balance, ikke? Altså, har han skrevet til alle, der vil have julehjælp som enlige mødre, eller alle, der vil kæmpe krigen nede i Palæstina, ikke? Der er jo en forskel. Ja. Og hvis folk tror, at man støtter noget godt, så skal de jo også helst tro på, at man støtter noget godt. Ja, men altså, jeg håber bare, at folk begynder at gøre det, altså hos de NGO'er, der... Lige præcis. Ja, altså, hvor man, jo, der bliver der også trukket noget til administration, og det er måske kun 75% af pengene, der kommer ned til Palæstina, men pengene kommer dog ned til Palæstina, ja, lige præcis. Fordi jeg ved nemlig, at på et tidspunkt, der lavede jeg en, og det er lang tid siden, hvor jeg gik ind på, jeg kan ikke huske, om det var jeg tror det var Røde Korses hjemmeside, der kunne du lave sådan en, der hed en personlig, hvor at folk bare kunne donere inde på selve Røde Korses hjemmeside. Og så kunne de gå ind og donere fra 20 kroner, eller hvor meget det nu var, ikke? Jo. Men ja. Altså, jeg vil godt have doneret en ny ryg og et par nye ben. Ja, det vil jeg sgu også gerne. Bare knæ. Altså, det er jo noget fint.
Nej, det er rigtigt, Jonas. Altså, jeg håber virkelig, at... altså, jeg håber for det første, at folk får pengene igen, eller de bliver sendt det rigtige sted hen. Og så må man jo, hvis der kommer noget en anden gang, må man lige huske, det er fandme noget gøjemøg, det her, ikke? Ja, tænk lige over det, før man sender, ikke? Jo. Hvis nu vi kigger overordnet på det, tror du så ikke, der bliver fundet en løsning? Det håber jeg. Jeg håber det virkelig. Altså, jeg tror, det er meget på vej. Ja, det håber jeg virkelig. Det satser. Jeg håber heller ikke, jeg håber virkelig ikke, at folk går alt for hårdt til ham. Altså også... Det har vi ikke gjort. Han har ikke været online. Altså jo, så var det tyrker, der skrev, at han har været online i 20 minutter i dag. Han plejer at være online 24/7. Ja. Men jeg håber da virkelig, at jeg håber, at han kommer helt ud på den anden side, kan man sige, ikke? Nej, det lyder sådan, Jette. Det lyder sådan. Men jeg håber, at Trold og nogen kan hjælpe ham med at finde en løsning. Det håber jeg virkelig. Skal vi ikke alle sammen håbe på, at vi kan finde en løsning sammen? Jo, men man kan sige, nu er det jo, altså man kan sige, sådan som jeg kunne forstå på det igennem længere tid, der er det jo Trold, der har været tættest på ham, ikke? Tænker, og tusind tak. Ja, jeg har fået sovet lidt, jeg faldt i søvn inde hos Hans. Nå, huskede du at slukke for mikrofonen? Ja, det var fordi der, altså... Ja. Det der op og ned og frem og tilbage hele tiden med den samme person, der sad og... Ja. Altså, det blev virkelig slemt til sidst. Altså, det... I know, Du sad lidt med eller noget? True, men stadigvæk håber jeg, at... jeg skal huske tiden, det er rigtigt, jeg lukker ned lige om 2 sekunder. Skal du? Jeg skal på arbejde. Jeg skal møde her. Ej, og så på en mandag? Hvad fanden bilder de sig ind? Ja, det delen med også. Altså, jeg har faktisk hele ugen, så jeg når sgu de der 84 timer der, fordi jeg har dobbeltvagter nærmest resten af ugen. Det jeg føler lidt dig. Men I skal lige huske, den der bag bedriften, den skulle have kommet i går, men han havde lidt problemer med lyden og sådan noget, så den er ude senere i aften, så I må lige prøve, hvis der I gerne vil høre den episode med mig, med den der bag bedriften, så udkommer den senere i aften, hvis det har... Er der et eller andet, jeg er gået glip af? Nej, jeg har været med i en podcast, der hedder Bag bedriften. Nå, det så jeg godt, ja. Ja. Og den kommer ud på din YouTube? Nej, den kommer ud på Bag bedriftens YouTube, og så kan jeg gå ind og downloade den og overføre den til min. Men det bliver så nok først i morgen igen. Okay. Men den udkommer i hvert fald på hans YouTube i aften, og den udkommer selvfølgelig også på Podimo og Spotify og Apple og hvad man ellers har. Der, hvor man streamer sin podcast, der udkommer den. Den er alle steder. Er noget, der var lang tid? Nej, den var en time. Okay, det er så min hjerne så lang tid. Sådan en, jeg skal tage i til arbejde. Det er sådan 10 minutter i kvarter ad gangen. Altså, jeg vil sige, at den er nemmere at komme igennem end en live fra klokken 1 om natten ind hos Hans med Tara. Ja, okay. Han var jo helt syg at høre på. Det siger bare. Det var... Jeg vil sige, at jeg var der i rigtig mange timer. Ja. Nå guys, nu vil jeg dutte videre, og I må have en helt fantastisk eftermiddag aften. Og til jer, der gerne vil lytte til den, så hedder den nemlig Bag bedriften, og den er både på YouTube, med hvor man kan se det, og så kan man også bare lytte til den, hvis der er, man lægger børn i seng, eller hvad man nu gør. Eller hopper op og ned, eller lytter til live i den ene og Bag bedriften i den anden. Nej, det kan jeg ikke. Det er ikke noget pjat. Det betyder, at vi vil ønske dig et rigtig god arbejdsløst. Jo, tak. Vi ses. Det gør vi. Hej. Hey. Når skyder mor, er der plads til bare ikke konfirmander. Med Krille far og Bo ved hendes side, vil hun sejre mod det onde og stoppe hate. Stop hate for evigt og altid. Hun overrasker Tato gang på gang med drømme af den bedste slags. Emnet for i dag, alt for meget lavning til spanking. Køber hunde og sandgård, så folk har noget at slå.
kløder, se alt. Hendes 2, 3, 4 eller 20 hunde vil blive snakket om for evigt og altid. Hun smadrer folk i køer og stålekød er for meget mega grænseoverskridende. Når hun sætter sig for i sin mobil, går TikTok amok. Der bliver råb, grin, der græd og skud og mor. Er der plads til alle, bare ikke konfirmander. Med Krille far og Bo ved hendes side vil hun sejre mod det onde og stoppe hate. Stop hate for evigt og altid. Hun overrasker TikTok gang på gang med drama af den bedste slags. Det er emnet for i dag. Alt fra madlavning til spanking. Køber hunde og sandbord, så folk har noget at sladre om. Kluder, kluder, kluder. Kluder, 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 kluder. Kluder, kluder, kluder. Kluder, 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 kluder.